Hallo så sammen. Velkommen til episoder af Minecraft. I dag er det en redstone episode, og jeg vil vise jer, hvordan I kan lave en redstone dør. En meget simpel redstone dør. Så hvis I bare træder igennem her, så kan den åbne, og den kan også lukke. Og den virker også den anden vej. Så ja, den er meget simpel. Og her er de ting, I skal bruge. De er lige her. Og ja, vi kan bare gå i gang med at bygge den herinde. Hvis I godt ved, hvordan man bygger den, ja, så behøver I ikke se noget her. I bygger 2 redstone, eller trykblad her. Så går vi ned under jorden her. Sætter 2 redstone ned under dem her. Og så en til hver sin side her. Så bygger I så op her. Så en til op her. Så bygger I en til op her. 3 op her rigtigt. Så bygger I så en op her. En op her. Jeg ved ikke hvorfor jeg bygger ud af jord. Det gør det jord lige sådan her. Bare lige hurtigt. Her. Så gør jeg sådan her. Eller I udlægger den her, sætter I en rustningsbakkel her. En af dem her. Ups. Sådan en her. En her og en her. Gør I sådan her. Sætter 2 af dem her. Ja, og så burde den bare gerne virke her. Ja. Og hvis I også gerne vil have den til at virke på den anden side her, sætter I 2 her. Og hvis Mikkel kommer ned her, så ødelægger de dem 2 der nede under trykpladerne her. Sætter I 2 her. Og så en der connecter til dem. Så når jeg træder på den, så virker den også. Og det var så det. Hvis I godt kunne lide den video, skal I like. Eller subscribe eller skrive en kommentar om hvad I synes om videoen. Og ja, vi ses hvis I godt. Så ja, hej.